Vi er på vej ud på skolen. Ja, Brøndby Vesterskole. Og det er en skole. Folkeskole. Det er en skole. Ja, det er folkeskole. Hvad hedder det? Skriv en masse autografer og komme med dejlig humør og smil på læben. Det glæder vi rigtig meget til. Gør vi ikke, eller hvad? Jo, nå, jeg har hørt, at... Du skal ikke kigge, jo, når du kører nej, jo, det kan jeg godt. Hold op. Glæd dig, Ries. Ja, jeg elsker barn. Ja, det er dejligt at se dem glad. Så det glæder mig til.